Nu kan dine barnevogne, klapvogne og ladcykler komme på hotel. Hotel 365, som er en online servicebog, hvor du kan følge, hvor er dine vogne placeret, hvilken stand er dine vogne i, og hvad bliver der løbende repareret på dine vogne. Med Hotel 365 holder vi styr på placeringen af alle jeres barnevogne, klapvogne og ladcykler. I tilgår nemt denne information med jeres adgang til systemet. Bæredygtighed er en fælles sag for os alle. Med Hotel 365 hjælpes det til, at dine vogne kører så længe som overhovedet muligt. Al reparation og service registreres. Det enkelte køretøj følges på det stelnummer, hvilket betyder, at det ikke er et problem, hvis køretøjet skulle flytte fra A til B. Der er stadig fuld overblik. Alt det administrative omkring systemet tager vi os af. Vi kan også tage den direkte kontakt til brugeren af køretøjet. Derudover er der mulighed for et årligt møde, hvor vi med kvalificeret info fra systemet kan tage en holdning til hele jeres vognpark. Det giver et super godt overblik. I jeres travle hverdag giver Hotel 365 overblik. Det giver jer mulighed for at træffe de korrekte og rigtige beslutninger omkring økonomien og den grønne omstilling på jeres vognpark. Det må være et mål for os alle.